Hej, hvad kan jeg to med? Hey, yo dog, vi skal have en gaming-konsol. Har du søgt på noget specifikt for? Eller leder du bare? Yeah, PlayStation 3, online gaming, HDMI. Nå, men har du da undersøgt Xboxen, eller overvejet det overhovedet? Og nej, Xbox, hvad er det? Xbox, det er det fedeste inden for gaming-konsol. Det er HDMI gaming, du får 120 GB harddisk oven i købet, plus du får 3 måneder gratis Xbox Live Gaming. Hvordan kan du give mig 3 måneders gratis Xbox? Det er en aftale, vi har fra Fona til Microsoft indbyrdes. Så kører vi virksomhed til virksomhed aftaler. På den måde kan vi gøre det. Okay, jeg skal have en Xbox. Jo. Her får du den med. Nice dog. Yeah. Shit, I got the cash right here. There you go. Tak skal du have, ven. God fornøjelse. Hey yo, sker der dog? Hey yo dog. Halløj. What's up? Jeg spiller den nye Xbox, man. Xbox? Hvorfor fanden spiller Xbox? Hvorfor ikke Wii? Alle ved, at Wii er inde. Wii? Ja. Det der. Her Wii, du ved. Jo dog! Tjek her, Nintendo Wii. Så et meget med PlayStation. Næsten konkurrence til Xbox. Men stadig 60 flere. Forstår du, hvad jeg siger til dig? Nah, man. Get out of here. Se, kan du se her? Nintendo Wii spil. Der er ikke engang så mange, mand. Prøv at se her. Xbox har flere spil. Og det er next generation. It's the future, man. Men prøv at se Xbox Pro-grænseplader. Wow. That's nice, dog. That's in the media center. Gratis. Cool, dog. I love to ride it. I love to make love to it too. So feel